så er det også. Civic. Eller hvad? Nej. Nej, det kommer lige en mere. Han tager håndbremsen derned. Det er en 205'er. Han bremser først efter startfeltet. Godt. Klar? Ja. Kør. Chikane venstre ind. I venstre 2. Det kunne vi så ikke. Kom igen. Vi skal lige have noget varme i. Ja. 100 højre 2. 60 venstre 2. Højre 2 her. 60 venstre 2. Og venstre 2 her. 80 højre venstre 3. Højre venstre 3. 100 top i højre 2. Top i højre 2 her. 60 til venstre 2. 120. 120. Venstre 3 minus. Venstre 3 minus. 200 chikane højre ind. Jeg sætter det første kryds. 200 chikane højre ind. Bremser den ikke en del mere? Jo, den bremser meget bedre. Perfekt. Bare pas på hernede stadig. Gå ned ad bakke. 160 til chikane venstre ind. Meget bedre. Til venstre 2. 100 højre 2. Højre 2. 60 venstre 2. Venstre 2 her også. 80 højre venstre 3. 100 top i højre 2. Top i højre 2. Fuck, det går ondt. 60 til venstre 2. 120. Venstre 3 minus. Fuck, det stykke der, det er led. Venstre 3 minus. Er det helt smadret i ryggen? Nej, det er fint. 200 chikane højre ind. Ej, det er bare der ved ribbenene. Fint. Men det er fint. Bare bliv ved. Det gør jeg også. Det er jo godt. Venstre 2, hvis... 160. 160 i chikane venstre 1. Det var lidt for sent i venstre 2 her. 100 højre 2. Højre 2 her. 60 venstre 2. 60 venstre 2. Og venstre 2 her også. 80 højre venstre 3. Højre venstre 3. 100 top i højre 2. Den var 100 top i højre 2. 60 til venstre 2. 120. 120. Venstre 3 minus. Venstre 3 minus. 200 til chikane højre ind. Så er vi ved at være for varme. Nej, det passer. Chikane højre ind. Nå, bilen, ja. Ja. Chikane højre ind. I venstre 2. Er det sidste omgang? Vi skal ud på 1 til omgang. Ja, det er det sidste omgang, vi kører på. Ja. 160 til chikane venstre ind. Chikane venstre ind. I venstre 2. 100 højre 2. 100 højre 2. 60 til venstre 2. I venstre 2 igen her. 80 højre venstre 3. I 100 top i højre 2. Top i højre 2. 60 til venstre 2. 120. 120 venstre 3 minus. Og der er 200 til en chikane højre ind. Var det irriterende? Sådan er det. 200 chikane højre ind. Og vi skal ud til mål nu. I mål nu. I venstre 2 her, så til højre mod mål. Højre mod mål. Og mål. 4.28. Det var langt bedre det der, Johnny.